Så for eksempel begyndte jeg at sidde og kigge på, hvordan han gik. Han går meget markant. Hvordan går han? Lidt pasgangagtigt. Prøv en gang. Ej, hvor er det tarveligt. Og han går sådan lidt med hænderne sådan der. Ja. Og sådan lidt, de bevæger sig ikke rigtig i armene. De er sådan lidt, jeg ved ikke, hvorfor hænderne skal vende sådan på mænd. Nej. Vi andre gør jo sådan. Ja. Så vi kan, det er igen, så vi kan hilse og være åben for omverdenen og være kommunikerende. Ja. Der er, ja. Nå, men så prøvede jeg bare. Så prøvede jeg at gå som Birger Larsen. Så kunne jeg godt mærke, der var noget der. Ja. Der var ligesom, så var man ikke så imødekommende. Og så kunne jeg godt mærke, at i det øjeblik stemmen kom ned, for eksempel. Fordi der sker, jeg er jo meget kvindelig, så jeg gør lidt ligesom du også gør tit, at jeg bliver meget sådan, jeg bliver alt for ivrig, og min stemme ryger op og sådan noget, så er der ingen, der hører efter, hvad jeg siger. Nej. Så det var egentlig nogle meget fysiske ting. Du sætter stemmen ned simpelthen? Ja. Bevidst, du træffer en beslutning om, at nu Sara Lund, hun... Ja. Og det er jo igen, altså det giver jo også en følelse af ligesom selvberoenhed, eller at det gør mig ikke noget, hvis nogen ikke hører efter, som nu for eksempel, og de afbryder mig. Jo, jeg hører efter. Det er helt okay, men det sekund, fordi jeg vil lade det, jeg selv vil sige. Jeg dvæler i øjeblikket nemlig, ikke? I stedet for bare at skøjte videre hen over detaljerne, som nogen er tilbøjelige til, ikke? Så er jeg ligesom til stede i nuet, ikke? Jo, når du siger, det der med at sætte stemmen ned, når du træffer den, det er jo en beslutning, du træffer. Hun skal jo ikke lyde i den ene scene som Minnie Mouse, og i den næste som James Earl Jones. Det kom hun så lidt til i første afsnit, fordi jeg skøjter lidt rundt og leder. Okay. Og da vi var færdige med forbrydelsen til afslutningsfesten, så kom Søren Svejstrup hen og sagde, dels at han havde lyst til måske at lave en toer, og dels at han synes, at de sidste 2-3 afsnit, vi havde lavet, der havde vi endelig fundet Sara Lund. Okay. Og det synes jeg, han havde ret i. Der var hun fuldstændig jeg gik nærmest bare rundt og registreret. Men er det betydningsfuldt så? Fordi det er jo det store skuespillerspørgsmål, det her, ikke? Det er, men altså, hvor meget betyder det, man ikke kan se, havde jeg sagt, ikke? Altså, hvis du nu havde haft det billede fra starten af, at du bare kunne gå ind og gøre næsten ingenting, det er det, du siger, du gjorde til sidst. Havde det så virket? Altså, kunne du have taget den rute til det, eller er der noget i den proces, alle de valg, du træffer undervejs, som bidrager til det, der er? Ja, selvfølgelig. For det er ikke et spørgsmål om at gøre ingenting. Det er jo ingenting, men det skal være et fyldt ingenting. Altså... Hvordan? Hvor lød det sendagtigt. Men du er blevet meget mere fri, ikke? Nej, men Jo, det føler jeg faktisk, jeg er. Altså, angsten er der stadig, men det må godt være der, hvis jeg skulle sige det sådan. Altså, da jeg var helt ung og begyndte at lave teater, og det var først ret, fordi jeg startede mange år med kun at lave film. I de år, da jeg startede med at lave film, der var det ligesom, man holdt en læseprøve, hvor man læste manuskriptet, det vi skal lave, og så mødtes man om mandagen, og så filmede man. Og det gav mig måske sådan en eller anden automatik, der hed, at nu gælder det, nu er det ligesom resultat, der bliver produceret, mere end det er en undersøgelse eller en afprøvning af alt muligt. Og så, da jeg begyndte at spille teater, der tog jeg ligesom den samme metodik ind i prøvesalen. Ja. Når jeg havde været til en prøve en dag i de der 4 eller 6 timer, og vi havde lavet de der aftaler om, når jeg siger, den replik skal jeg gå derover, og så vender jeg mig om, og så siger han den, og så gik jeg hjem og skrev det ned. Og så havde jeg lavet min lektie, så var det på plads. Og så kunne jeg det næste gang. Ikke? Så skete der jo det, at så havde man premiere og spillet et par uger, og overholdt alle de der aftaler, og resultatet lå ligesom, det fungerede, og det var godt. Og efter 2 uger, så var jeg simpelthen ved at skvætte i søvn. Så havde jeg at spille teater. Hvorfor skal vi lave det samme hver aften? Jeg synes, det var så kedsommeligt. Og så jeg lavede en ren forestilling, hvor Ulla Henningsen spillede en af de store roller, og jeg har også spillet teater med Gita Nørby og sådan noget, hvor jeg godt kunne se, at de blev ved med at undersøge efter premieren. Altså, jeg kunne godt stå ude i kulissen og tænke, gud, det er jo en helt anden farve, den monolog har i dag. Så jeg kunne godt se, at de kunne noget, jeg ikke kunne. Og så stod jeg og lurede på de der mennesker, og ikke kun Gita og Ulla, der er jo mange store skuespillere.
og begyndte at længes enormt meget efter at kunne det der kontroltab. Fordi jeg kunne godt se, at de nogle gange ramte lidt forkert, og så var det måske ikke så heldigt, men andre gange, så ramte de et sted, som jeg aldrig kunne nå til med al min forberedelse. Hvor det løftede sig på en eller anden måde, fordi at de hengav sig til deres eget nu, og det nu med publikum og stykket. Og det kunne jeg jo godt se. Og der begyndte jeg ligesom at tænke, at jeg må simpelthen på en eller anden måde hen til det, samtidig med at jeg godt kunne mærke, at det var enormt angstprovokerende tanke. Det der med at komme bag på sig selv. Og så begyndte jeg sådan noget, så kunne jeg sidde i garderoben, inden jeg skulle ind og spille, og tænke, i aften vil jeg sige den replik på en anden måde, og det skal være på den her anden måde. Så jeg er forberedt at være spontan. Ja. Det var jeg jo så ikke. Men små skridt, ikke? Jo. Og så, der hvor det virkelig sådan på den måde, der gik noget op for mig, det var, jeg lavede en forestilling på Betty Nansen, en Ibsen-forestilling, der hed Når vi døde vågner, med Peter Langdal. Og han arbejder meget i nuet, kan man sige. Ja. Og der gik jeg til prøve første dag, og vi prøvede nogle forskellige ting med nogle scener, og så gik jeg hjem, som jeg plejede, at skrive ned. På den replik går jeg derover, og så vender jeg mig der og sådan noget. Og så kom man næste dag, og så sagde han, nå, skal I glemme alt det, jeg sagde i går? Prøv at lægge dig ned på gulvet og stå på hovedet, og prøv at sige replikken på svensk. Og så, hjem og streg ud. Nu på svensk. Læg den på gulvet. Og så skete det jo ligesom bare hver dag, så til sidst tænkte man, jeg opgiver det der med, at jeg kan ikke helt redde i, når det ændrer sig hele tiden. Så tænkte jeg, jeg må simpelthen bare følge med og se, hvad der sker. Og så skete der virkelig noget. Altså, som jeg mærkbart ligesom kunne føle, som rakte igennem hele spilperioden. Det var fantastisk at spille det stykke, selv efter 2 måneder. Det blev ved med at være bevægeligt og være i live. Andreas, hvad vil du spørge? Jeg vil gerne høre, hvordan det er at være så en succesfuld og veletableret skuespiller hjemme, samtidig med, at du er selvlært. Altså, den eneste måde, jeg kan mærke på, at jeg er succesfuld, er, at jeg får tilbudt nogle gode roller, synes jeg. Altså, jeg er privilegeret på den måde, at jeg får lov til at spille mange forskellige genrer. Den der problematik med ikke at have gået på teaterskole og sådan noget, det er sådan noget, du tænker på. Den tænker jeg faktisk ikke over mere. Den tænkte jeg over, da jeg var helt ung, fordi jeg ligesom havde en følelse af ikke at være rigtig skuespiller, fordi jeg ikke havde fået det der papir, og jeg var også helt sikker på, at de lærte nogle fine ting derinde, som jeg så ikke kunne. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, især da jeg begyndte at spille teater, og fik lov til at følge de andre skuespillers måde at arbejde på, som man jo virkelig kan se i et prøveforløb, hvor forskelligt folk arbejder. Og der kunne jeg godt se, at der er ikke nogen rigtig måde eller forkert. Det er de første år, det er helt tilbage til starten af din karriere, hvor du lavede filmen, hvor du ikke havde lavet teater, og du havde ikke skuespilleruddannelsen. Den har jeg stadig ikke. Nej, men du står der, og du står på filmsættet, og I står og arbejder. Ved du, når det lykkes? Altså, der på de første film, du laver, har du en fornemmelse af, når det fungerer? Ja. Ja. Hvorfor? Jamen, jeg tror, at jeg på en eller anden måde med det samme kunne mærke, at jeg godt forstod sproget, eller det at spille skuespil, det havde en eller anden klangbund i mig. Altså, jeg kunne godt mærke, om det var sandt eller falsk. Men det var ikke noget, jeg reflekterede over. Det var ikke noget, jeg så det heller ikke som et... Jeg så det lidt som sådan et sommerferiejob eller sådan noget. Det var ikke noget, jeg tænkte, jeg skulle bygge videre på. Nej. Men du siger alligevel, det er jo en temmelig stor ting, du siger alligevel trods alt, ikke? Fordi du siger, du kunne mærke, om det var sandt eller falsk, også selvom du var 17 år gammel, du stod på et filmsæt, hvor alle andre havde lavet det her i 30-40 år og så videre. Du havde ingen baggrund for det. Og det er jo enormt spændende, kan man sige, fordi hvor kommer den der fornemmelse af, om det fungerer fra? Hvis det ikke bare er afhængigt af, at du får ros af instruktøren, der siger, det var også godt. Hvis det ikke er afhængigt af, kommer det fra dig selv, eller kommer det i forhold til materialet, hvor tror du, det ligger? Jamen, den der
fornemmelse eller mavefornemmelse, som den kommer vel fra en selv, vil jeg tro. Så det er talent? Det er talent? Ja, det er det vel. Alle dine figurer, jeg har sagt, er du venner med dem endnu? Har du spillet figurer, du føler, du har svigtet? Ja. Det er klart, altså der er roller, der er også roller, jeg nærmest har glemt, jeg har spillet, ikke? Altså som ikke rigtig er. Men Drømmespil, for eksempel, som jeg lavede med Katrine Hvidmand, som du også har haft herinde, så jeg. Ja. Som vi lavede på Betty Nansen forrige sæson. Det gjorde den rolle og hele den forestilling og proces har virkelig er blevet hos mig. Den går jeg tit og tænker på. Du går stadigvæk rundt som en observerende engel. Nå, men det er faktisk, den var faktisk rigtig interessant for mig at lave, fordi når man ligesom, hvordan går man til en rolle, og vi snakkede før om ligesom, om man går indenfra, og man går udefra. Drømmespil handler kort fortalt om livet og livets smerte og livet og døden. Det er så ultimativt stort et stykke, men den simple ramme er, at en guddatter kommer ned på jorden og skal se, hvordan det er at være menneske, og slutter med at dø og tage derfra. Og den, altså jeg læste det stykke, så tænkte jeg, det er uspilleligt. Altså, fordi det er ikke et menneske. Det var... Men så hvad skete der? Hvornår faldt det på plads? Der skete meget det, at Katrine Hvidmand jo arbejder meget fysisk. Altså næsten... Der var scener i et Drømmespil, hvor jeg faktisk synes, jeg var danser. Det har jeg aldrig oplevet før. Mere end jeg var skuespiller. Altså at jeg var fysisk... mit udtryk, det var en fysisk vej ind i stoffet. Den der guddatter, der var også nogle replikker, hvor man tænkte, hold da op, det er ligesom så stort. Der er for eksempel en slutmonolog, som er sådan et digt, men der fandt vi frem til, at det var fantastisk at gå den helt anden vej. Altså at sige det fuldstændig hverdags realistisk, selvom det var nogle meget, meget store ord. Den kan jeg egentlig, apropos hvad vi snakkede om før, at den er blevet, den sidder stadigvæk. Og der startede ellers med at tænke, det var sådan, altså poetisk og storheden. Vi snakkede om at stryge den. Det var slutmonologen. Efter Agnes guddatter har været igennem alle jordlivets smerter og glæder og skal dø, så har hun et erkendelsesdigt, som ligesom er så rent og stort, at vi slet ikke kunne. Jeg tror, vi havde berøringsangst omkring det. Jeg kan i hvert fald huske, vi snakkede om, det stryger vi. Det behøver vi ikke. Det bliver patetisk. Hvordan starter det, Sofie? Den starter med... Det er så, mens hun dør, ikke? Og forlader livet. Og det handler jo på en eller anden måde om det der, som hele stykket handler om, at smerte og glæde, der er forbundet i livet, som ikke kan adskilles. Ikke? Altså helt paradokset i det. Når jeg nu går i afskedsstunden, når man skal skilles fra en ven et sted, så stiger savnet af det, man elskede, og angeren over det, man tabte. Nu føler jeg hele livets smerte. Sådan er det da, at være menneske. Man savner også det, man ikke værdsatte. Man angrer også det, man ikke gjorde. Man vil gå bort, og man vil blive. Og hjertets halvdele trækkes hver til sit, og sjælen slides som imellem heste af tvivl, ubeslutsomhed, disharmoni. Farvel, farvel. Så kommer der en masse farvel, og jeg går op til himlen i stedet.